kun dame inatti uona tuhana ontaqamaunga amaakkalunni taaniikittunni auttaqeqqanaliina tudduarnaattat akkutuqawinguiartrummataya ima hiuhaaruqummarrummatiu ayaqdaxagittaanartua angerdaxristagalaama aatta igdukaa aattati uunni igdukaqanayorturuukku taikani angerdaxaralaarluga ayortoruya taya ayortumuqamarruya uun kiuattaammaakimnaluorrikkutai no apaqtumuruya uun ituddaqaahuaqqutinnerimukkuma ayornaxaqanuunnaru Hangitawa. I århundreder har eskimoerne i Thulestammen i det nordlige Grønland levet ved foden af det karakteristiske Thulefjeld. Thulefjeldet har form som et hjerte og har givet navn til deres boplads, som hedder Umanak, hjerteform. Stedet blev koloniseret, da polarforskeren Knud Rasmussen slog sig ned i 1909 og opbyggede en handelsstation. Det skete for private midler, da kolonimagten Danmark på daværende tidspunkt ikke viste nogen interesse for området. Qaut taamiddaxaanna ukiortamanniiqquttu aksiddooramihivalioqqutaangittuti piniarninguinnaasugu iqqaxautittu inuqqagu umannaqaalormat umannam addummakuninga ihimvalioqqutaangitsuuma taama tanappaxamivi niuartaarui niuartoq tattamakkat amigautaungitsitaikani taamani Nappaajiniwa piniaqquittuunatauma amigautaangittu inuqqautaima amigautaangittaanartun amigalinu tayaaqamgitsa piniaqqu nappaamagittu unni atortukittumugulaarluni nappaamagissio Bishamik. Mama tu suak. Mama tu. Doktor tu kada dua. Na anni. Tatapiniaqquittu hanartoraartaqamagu taikanga ummanneqqaani arpat timaan aaverparparritaama juuli agut aaverritaama taimanikku avanit ukiakkam qijortaaqaani tuuntassi avatsianguanikan aaverparriit ajortangittu hanna ukiaraatisiqqattartuummat mai juunimi maimitraama juunimi mannissaarlunitu juunimiort aaverritaama adatuidaattaraqoi ajortartarrungitsa umahuni addani. Bopladsen består af jordhytter med en halv snes beboere i hver. Hytterne er lune om vinteren, men der er ikke meget plads.
Slæderne er opstallet endnu, men kun en uge efter at vi havde været der, satte det ind med kraftige snestorme. Hundene har sommeren igennem haft en god tid. Nu skal de snart ud og trække slæderne, men pas på, kom ikke for nær ved dem. Det er farlige rovdyr, der let kan snuppe en finger. Oktober, David Remukhimi Dawangat trænede at tramon hukkerne. Oktober med det der ugen ging ud af det nagatal der vi oktober rammer i. Ting jeg tager på jo bare. Det er mine der. Atta gedung minna yoklar ya. Bu khoba khomen. Atta mingin amel. Alta ko to salmel. Ayo lo hana minna. Området ved Thulefjeldet og den gamle boplads blev kaldt eskimoernes spisekammer på grund af de mange fangstdyr, der fandtes i området. Og med oprettelsen af handelsstationen satte det gang i udviklingen. Der blev blandt andet bygget et lille sygehus, en skole og en kirke. Det fører til en tanke om at etablere et lokalt politisk organ, som kommer til at hedde Thule Fangerråd, hvor man konstituerer det på den måde, at man siger, at alle Thulestammens medlemmer kaldes samfundet, og samfundet taler igennem Fangerrådet. Den danske koloniinspektør er per automatik formand for Fangerrådet, og i mange år er Fangerrådet den instans, der regulerer livet omkring Thulefjellet. Men i 1940 ændres den situation. Den 9. april kl. 4:15 om morgenen overskrider tyske tropper grænsen ved Kruså. De fåtallige danske styrker i Sønderjylland sætter sig til modværge i en håbløs ulige kamp. Hjemme i Danmark er modstanden skjult. Men ude i den frie verden kan vi danske vise, hvor vi står. Allerede den 9. april erklærer den danske gesandt i Washington, Henrik Kaufmann, at han ikke længere tager imod ordre fra København. Og han slutter i 1941 en aftale med den amerikanske regering. Aftalen er en forsvarsoverenskomst, som giver USA's militær tilladelse til at operere fra Grønland. Kaufmanns situation er en dobbelt. Dels at hjælpe den stormagt, som man har sympati for, og dels at søge at varetage de danske suverænitetshensyn bedst muligt. Og det har han selvfølgelig i en så kritisk situation meget, meget begrænsede muligheder for. Han har meget få kort at spille med. Det er i allerenligste forstand en asymmetrisk situation med en kæmpe, som under alle omstændigheder vil tage sin skridt, og en mus, der ikke har noget stort territorium at løbe rundt på. Med Kaufmanns forsvarsoverenskomst i hånden, kan amerikanerne begynde at oprette baser på Grønland. Og storpolitikken slår også ned i Thule. Det er en søndag morgen under prædiken, der kunne lige pludselig høre flyvemaskiner ovenover. Og det viser sig, at de kom fra nogle amerikanske flådeskibe. Og det viser sig, at de er parat til at sætte materiel i land for at anlægge en landingsbane og opbygge en såkaldt fælles dansk-amerikansk vejrstation. Efter krigen var den danske forventning, at den amerikanske tilstedeværelse i Grønland kunne afvikles. Men det blev meget hurtigt klart, at den amerikanske interesse i Grønland var meget stærk. Og en af de måder, amerikanerne signalerede det på til danskerne, det var, at USA jo også måske kunne købe Grønland. Amerikanerne søgte at sige til danskerne, at vores fortsatte forblivende i Grønland er meget afgørende for os. Problemet for Danmark er artikel 10 i den forsvarsoverenskomst, som Kaufmann har indgået under krigen. Her hedder det: Nærværende overenskomst skal forblive i kraft, indtil der er enighed om, at de nuværende farer for det amerikanske kontinents fred og sikkerhed er ophørt.
Det er en diplomatisk fadæse fra Kaufmanns side, som gør, at Danmark blot kan forsøge en genforhandling, men reelt ikke kan få ophævet den forsvarsaftale, som giver amerikanerne lov til at operere fra Grønland. In Washington, a secret meeting took place in the office of the Chief of Engineers. I ask you gentlemen to come down here today to discuss a project which we have to build. This job lies about 900 miles north of the Arctic Circle. En dag i foråret 1951 besøger kolonibestyreren vejrstationen og bliver chokeret. Mandskabet, som normalt bestod af 12 danskere og 6 amerikanere, er pludselig blevet forøget til mindst 200 mand. Den danske kolonibestyrer, som er formand for Fangerrådet og derfor på papiret den øverste myndighed i området, sender straks et telegram til landshøvdingen i Nuuk. Stigende amerikansk aktivitet. 2 maskiner dagligt med materiel. Mandskab forøges, noget stort synes i gang, men intet konkret svares på mine direkte forespørgsler. Så blev telegrafen tavs, og han fik så senere et svar tilbage, at gruppen havde tilladelse til, at de gjorde, men at man ikke ønskede ekspeditionen omtalt udadtil. Telegrammet er dateret den 19. marts 1951. Men først en uge efter går de dansk-amerikanske forhandlinger om en ny forsvarsoverenskomst i gang. Og på det tidspunkt er amerikanerne på forventet efterbevilling altså for længst gået i gang med at forberede etableringen af det største militæranlæg i Grønland, Thule Air Base, under kodenavnet Blue Jay. Tämän kappiun hajahtulohan hamaha. Umihahaha kitabakka te atahin hamu. Huliahudakka humata autan sieltä tuan. Tänne jamassa tiittuupiu. Minä lahan hava pinjahtun. Pinjahvakauni ja heirautta. Tämä likko. Tämä ei ole hauanne niin hui tämä ei ole mitään. The job was to build a giant air base for our largest long-range bombers high on the northwest coast of Greenland at a tiny settlement called Thule. The base would push our defense line 2,000 miles to the north. Forhandlingerne om den nye forsvarsoverenskomst er præget af den kolde krig. Det, der så foregår under de forhandlinger, det er jo så til fulde en illustration af det storpolitiske klima, der hersker, hvor Danmark og USA har nogle overordnede politiske og sikkerhedspolitiske interesser, hvor man lever i et klima af frygt for, hvad Sovjetunionen kan finde på. Og igen er situationen, at de danske juridiske og magtpolitiske muligheder er meget, meget begrænsede, hvis man i øvrigt vil opretholde et forhold til USA, som gør, at USA fortsat kan optræde som beskyttermagt for Danmark. I juni 1951 vedtager Rigsdagen der også forsvarsaftalen, som gør, at USA kan forblive i Grønland. Men forsvarsaftalen vedtages, uden at rigsdagsmedlemmerne reelt kender omfanget af de amerikanske planer. Pressing down with their heavy-jawed bows, the icebreakers battered at the tremendous ice floes, 4 and 5 feet thick. Hacking, crushing, grinding away. The icebreakers smashed a trail for the convoy to follow. Det, der var begyndt som en lille vejrstation med 20 mand, bliver allerede måneden efter, at Rigsdagen har sagt ja til forsvarsaftalen, skueplads for den største militære invasion siden landgangen i Normandiet i 1944. Det hurtigt at rette ting. Jeg kan ikke holde det, der er der med det holde ting du. Hun har der med hurtigt at rette ud dag. Og mere har bak helt bonge. Og man ganger jo ikke helt ud, at man har jo ham
Hita hakte degen ittuinning halun. Kudo wajir han khon. Bitu wikte deng hishayungna teralun taima tong boy khon tamka nun boy khon doma. Jingmiak to ka pakat yon. Kunakha. Tamaka ho sibari ingat na todo ku. Nuya dah na tak site tak ko jingmiak to kungi ma ko da ki. Mana we thoda aku to kham dinne da. Matoharuni pitu. We cannot read the minds of those dark and shadowy figures who brood on war and conquest. But perhaps they have read a different kind of warning in the miracle of Blue Jay. The warning that there is nothing, absolutely nothing, impossible to American resourcefulness, hard work, and plain guts. That there is no problem or enemy, nature or man-made, that this country cannot defeat in its stern resolve to protect its freedom. I løbet af et år har amerikanerne bygget en base til op mod 10.000 mand, få kilometer fra Thulestammens boplads. Nunaqatitaariuat natayornartum pikarraartrumat hiutnermik tiksqaameraatsuqarvin hilahiorvinnartut taaqqagalarmassummittarvaliorlutik tununaannarmi. Flænsningen af en sildepiskerhval er dagens højdepunkt. Departementschef Eske Brun nyder en lunds frisk hvalhud, der regnes for at være den største delikatesse af alle. Mit første møde med Eske Brun har været i 1948 i Thule. De kaldte ham Nalagak, som betyder konge eller vorherre, eller altså den store mester, ikke? Og det navn gik han under blandt eskimoerne. De opfattede ham som alle mennesker i Grønland opfattede ham, det her store menneske, der bare kom og havde ordet, sin magt, og fik alle mennesker til at le, men man rettede sig efter ham. Eske Brun har en fortid som topembedsmand på Grønland. Nu sidder han i København som chef for Grønlandsdepartementet under Statsministeriet. Eske Brun er dermed den helt afgørende person i forhold til amerikanernes engagement på Grønland. Vi rådede dem til, hvor de skulle lægge deres baser, og vi aftalte først og fremmest med dem, at de skulle lægges på ubeboede områder, hvor der var langt til bebyggelse. Grønland er jo store ubeboede områder, så vi kunne nemt finde nogle gode pladser til dem. Og vi aftalte, at deres baser skulle være isoleret fra det øvrige Grønland. Eske Brun havde haft en bekymring fra allerførste færd med hensyn til, hvad der ville ske, når man fik sammenstødet mellem en så overvældende amerikansk militær tilstedeværelse og en fangerbefolkning, en boplads. En af strategierne for administration af sådan noget i verden af dengang var at forsøge at isolere den lokale befolkning fra overvældende civilisationspåvirkninger. Eske Brun giver da også den danske koloniinspektør Mørk Rasmussen i Thule besked om at tage spørgsmålet om en eventuel flytning op med fangerrådet. Men fangerne afviser en flytning. Da fangerrådet er den øverste myndighed, skulle man tro, at en eventuel flytning dermed er skrinlagt. Men Eske Brun har ikke opgivet tanken om at flytte Thulestammen.
Han er bekymret for stammens fremtid. Den bekymring lever Eske Bruun så med i et stykke tid, fordi det på den anden side er besværligt og kontroversielt og ulykkeligt på mange måder at skulle flytte befolkningen et andet sted hen. Og der skal ligesom en yderligere påvirkning til, før Eske Bruun så agerer på den utilpashed. Under et møde i København den 28. april 1953 med Eske Bruun, lufter 2 amerikanske oberster planer om etablering af antiluftskyts til forsvar af basen. Der foreligger et betydeligt amerikansk pres. Planerne er så udbygget, og ønskerne om, at der skal gøres noget for at løse de forsvarsproblemer for Thule-base, som amerikanerne peger på, er helt klart af sådan en karakter, at der skal ske, og der vil ske noget. Nu ønskede man fra amerikansk side at anlægge antiluftskytsbatteriet lige mellem kolonien og bopladsen. Og det medførte så det yderligere problem for det første, at basen jo så måtte udvides, og det var det, man fra amerikansk side ønskede. Og for det andet, at placeringen af et antiluftskytsbatteri lige op ad bopladsen medførte sikkerhedskontrolproblemer af en sådan art og omfang, at det forudsatte fra et amerikansk syn, at bopladsen måtte forsvinde. Den anledning til en flytning af befolkningen, som Eske Bruun har savnet, er nu pludselig til stede. Så selvom de danske politikere end ikke har hørt om de amerikanske planer, siger Eske Bruun ifølge et internt notat ja til amerikanernes ønske. Der vil fra departementets side ikke være noget i vejen for, at denne halvø bliver inddraget i baseområdet, så fremt amerikanerne vil betale omkostningerne ved, at kolonien flyttes længere mod nord. 2 dage efter tikker et telegram ind til inspektør Mørk Rasmussen og præsten Jokum Knudsen i Thule. Forholdene synes nu at udvikle sig i retning af, at det bliver nødvendigt i den kommende sommer at begynde evakuering af kolonistedet Thule. For planlæggelse af denne operation bedes de snarest rejse herned. Eske Bruun. 4 dage efter sad præsten og inspektøren i et amerikansk fly på vej mod København. Hvis de havde troet, at de skulle forhandle spørgsmålet om en mulig flytning, tog de fejl. Præsten Jokum Knudsen siger om forløbet. Der var ikke tale om forhandlinger, som anført i telegrammet. Det hele var planlagt. Der fandt ikke nogen drøftelse sted. Det var et diktat. Det er klart fra ministermødeprotokollen, at det ikke har været forelagt regeringen. Og hvilken rygdækning Eske Bruun som departementschef i Grønlandsdepartementet har haft hos statsministeren, har vi ikke noget dokumentation for at sige noget om. Men en kendsgerning er det, at Eske Bruun den 11. maj via Ritzaus bureau udsender et nyhedstelegram om den forestående flytning af Thuleboerne. Et telegram, hvor man på hver eneste linje stort set understreger befolkningens ønske om at flytte, og at det er blot af dette ønske, der bliver imødekommet. Et telegram, som på alle måder er vildledende, men som blev spist råt af den danske presse på det tidspunkt. Usandheden om, at Thulestammen flytter frivilligt, rammer senere Eske Bruun som en boomerang. Den 22. maj er præsten og inspektøren tilbage i Thule efter mødet i København. Cecilie Ede var dengang ung pige i huset hos præsten. Den dag, det glemmer jeg aldrig nogensinde, så sagde han nemlig, jeg synes ikke rigtig, han er glad, da han kom. Meget alvorligt. Ikke?
Og så lavede hans kun en pragtfuld middag, så skal vi spise ved 3 en lille lækkert middag. Selvfølgelig hos dem. Og så sagde han nemlig til mig, Cecilia, du må overhovedet ikke fortælle noget til Inuit, til befolkningen i Umana. Jeg sagde, hvorfor? Hvorfor siger du sådan? Jo, det er vedtaget, det skal flyttes til Qaanaaq. Jeg sagde, det var nok synd for dem. Det er forfærdeligt. Så kom jeg til græde. Jeg synes, dengang jeg lige begyndte at spise, jeg kan ikke spise mere. Jeg sagde bare, at jeg græder hele tiden. Så ondt af det. Så mange år efter jeg. Hver gang jeg tænker på det der, så får jeg altså undskyld. Kært for deres egen vej. Tre dage efter skal befolkningen orienteres om mødet i København. Du har hammergivet. Inuit det han i var hammer i dag, der ikke er nyt. Og der til mig jeg regativ til kigge til sig. Ja, der ret ud det på det. Du har det. Hvor kommer det bare nogen du kan du må du har der tom i tigge. Det går på det ikke går. Der bare at der kunne jeg tage og har ret bejammet. Nå, der har du ret. Endnu rungende har du ret tænke. Kanong nok biya tu na yo tema ihumadero heyonga kanok biya dok tema adaruk tho muyak tho mateme kini se ama kami khonya I taikani yak tho mata idudu ya dor tamani iduk taikia taman atatsi hakaka khoduta Uddu pinga hinnani pikartitlut. Uddu pinga hinnaa tartqutut taikan. Taikani kaxannassagalarpata itlupali piilersaarni piiajaqtorummatik. Pultuussaarsaarni ammaqa. Sun ima. Jo ihuman juuderlimatu. Hani hurdu hani yapalu. Naungai. Du pikiaqtu hiutatsimingni aattu piaqaqai. Taimanga nuuningitsamatuqarramau autayarat. Anaanaga eqqaamai tuppiho angihuum. Naammahatsin. Hunatsa a upengaqa aaqa ukiartipiluuneqalugu najuiggarputaana tuppipalu. Mindre end en måned efter, at amerikanerne helt uofficielt lufter planerne om, at de eventuelt gerne vil inddrage området ved Thulefjeldet til basen, har de danske myndigheder givet den oprindelige befolkning 3-4 dage til at forlade deres hjem. Hvorfor det skal gå så stærkt, findes der ingen dokumentation for. Imidlertid foregår der i løbet af de samme uger noget i Danmark, som måske har fået den magtfulde embedsmand Eske Brun til at hugge til, for at minimere de problemer, den danske stat kunne løbe ind i som følge af tvangsflytningen. Folkeafstemningen om den nye grundlov finder jo sted samtidig med, at man rent faktisk sætter flytningen i værk i Thule. Og det kunne jo godt se ud som et besynderligt, eller det er et besynderligt sammenfald i tid i hvert fald, at man skulle have den her flytning i gang så hurtigt lige før den nye grundlov træder i kraft. Den 5. juni underskrives den nye grundlov,
Og som noget nyt skal grundloven ikke kun gælde for Danmark. Nu omfatter den også Grønland. Grundlovsændringen ville jo have medført, at det var helt utvivlsomt og tindrende klart, at grundlovens beskyttelse af ejendom og bolig også var gældende i Thule. Befolkningen modtager der heller ikke en krone i erstatning. De får blot stillet et nyt hus i udsigt på den kommende boplads. Biimangittu nu daamangittu itutaayangittu iqakum tuni tukamitunineqayangittu daamangittissangaakku pingitsari duarnarluitissa. Så jeg nogle mennesker, de har været op deres gravsted, kommer ned, græder selvfølgelig, og jeg græder sammen med dem. Og det begynder at komme ombord på deres hundeslæge og begynder at køre efter hinanden. Jeg blev med stå på strandkanten, og så pludselig fik jeg det at vide. Det var præsten, han råbte, Cecilia, hvorfor kommer du ikke ombord på hundslæge? Kom du dog ned nu? Nej, fik jeg en svar af mig. Jeg står her og fortæller, hvor mange vi er. Vi er 33 hundslæge. Vi kørt. Vi er allersidste. Hans følgere og mig, ikke også? Der kørte vi. Der græd jeg virkelig. Det var så hårdt. Lange efter hinanden. De hører altså hendes derhen, det her. Jeg følte mig dengang, jeg var så ung. Hvorfor dog? De var så glade for deres eget land. Elsker den så højt. Og rejse fra deres kære døde. Jeg føler mig det her før ens derhen. Inu rasiminka. Det er igen noget, der kommer af det er noget, jeg har med at vi har Ingat dahnari mutan unikkarinari ayu outdoor humo woods qatunga numaqun nauring khaippa bitpominuqon dan idunguappuki unganartoqimaleratsigu ilaannarmut ruisingeq ataahinnermut ukiuliminauringiaqarluni kiqanu ingeqissatniiho qanu pilissagalaarpa nangiarnartorwa ugu king yoqani hom tamakka inuerunnikqit takulu pqarthamru tiipertu tiiti ideamai duati yatrimagarrinha pioqamutainna inuhkiaka amerliarrit tasaqtorrartugam unikulaartru nunarteqimaleraamik ungahiggiartulum piart artornartoriartuga naqaarluarluta ummannarluunni huli alingitlugu nunaqqaug taimanga perarrugama hunami ihumaliungittrugama naluqqaarria hio ummanna alittiarnarlugu nunanerluta naluqu eqqarrarnuarnaluqu taimanga perarrugama utoqqangorama utoqqangorama eqqarrarnaangorama arjaangaiqqaakkana iqtaqqaarrit ungallutik ummanna alingitlugu huli nunaut hunaatistaan pissutilu
eqqartuq nuanneringituartitranri qiahunguiqruuk audahuktuulu puttahunguqamaarro jorlusa piniilukinartua jorlusa hiaqingikka tainganunerput qimagerput piortuungajarruutti Få dage efter, at beboerne har fået besked på at flytte, kan inspektør Mørk Rasmussen sende et telegram til Eskebrun i København. Bopladsens befolkning, i alt 30 familier, nu alle bortflyttet. Flytningen tog sin begyndelse kort efter vor hjemkomst, da vi på et møde meddelte befolkningen de trufne afgørelser i Danmark. Alligevel forklarer Eskebrun senere i forbindelse med udgivelsen af sin erindringsbog, at Thulebasen og de øvrige baser ikke påvirkede grønlænderne. Disse baser blev efter aftale med os lagt på steder, hvor der ikke var nogen befolkning, og de blev isoleret fra det øvrige Grønland, sådan at den grønlandske befolkning faktisk mærkede meget lidt til amerikanerne. I sin bog beskriver Eskebrun bygningen af Thulebasen og den efterfølgende flytning således. Kort tid efter byggearbejdets påbegyndelse kom en deputation af thulefolk til København og bad om hjælp til at flytte til et bedre fangsted. Vi byggede så en helt ny by oppe ved den næste fjord nordpå, og de flyttede straks ind. Men den beskrivelse kan thuleboerne ikke genkende. Das ini huita mahaman tupi angin khamawi bali idutang tsatang ngem junun iqhyang tsena pakhama tarqan huna tarq pa iqhyang tro ano khwar pa ano kharq pa iqhyang qima bikhang tro taskim tupi bali anno khaba Sin bare ingen der lokalen til sig du kan tænke ud om pungo drango dune der bare retterne jeg bidrar mig helt trukket sin bare til retskottingitiak og du kan tænke helt hammer det sin kunne med du permit det du tanna utoqqartarput aattattu permiittoq tupingiamin mikihunguami ittukaataanna ittukain khamagalaarlussu imin ittuigamikku taakkuahanahukkut mikihungummat tukummi taassama ningiutta ittukka taakkua imminni ittuigamikku mikihungummat taan ineraattartugu luliuteqqagamikku taan teettu permiihinnerrama tistaunnaataanna inuyungniiteqa immangaallugunapparramat lunquiqorrannarlun sama ailarru ikkernerru taima eqqaga inuyungnertikerramaga. Først et år senere, da husene er bygget færdige, flytter præsten, inspektøren og de øvrige danskere fra Thule til Qaanaaq. Samtidig fortsætter det officielle Danmark med at fremture med usandheden om, at Thule-stammen flyttede frivilligt. Den gamle danske koloni Thule er nu flyttet. Den blev grundlagt af Knud Rasmussen i 1910, men den megen støj fra flyvepladsen skræmte sæler og andet vildt bort, så i foråret 1953 besluttede Thules beboere at flytte længere nordpå. Disse optagelser er de sidste, der er taget af den lille hyggelige Thule-koloni. I alt boede der 189 mennesker i Thule, som havde egen telegrafstation og kirke og et udsalg fra den kongelige grønlandske handel. Selve koloniens huse var opført af træ. Bopladsen, hvor fangerne boede,
ligger ude bag det karakteristiske Thulefjeld, hvorfra en klam tåge kom drivende. Dette var indtil flytningen Danmarks nordligste by. At Eske Brun selv er klar over, at man lyver, fremgår af dette interne notat til statsministeren, hvor han redegør for sagsforløbet. Vedrørende den uundgåelige presseomtale skriver han blandt andet: Det lykkedes os dog at undgå at slippe katten ud af sækken, i det vi erklærede, at der var tale om en flytning baseret på forringelsen af fangstforholdene. Den kat, som for enhver pris ikke skal ud af sækken, er den kendsgerning, at 30 familier på ordre fra København var blevet tvunget bort fra deres hjem på grund af et amerikansk ønske om at opstille antiluftskyts ved deres boplads. Og det lykkes, som nævnt, at føre offentligheden bag lyset. Påstanden om, at Thuleboerne selv ønsker at flytte, bliver tilsyneladende understøttet af dette referat fra et fangerrådsmøde, som bliver holdt en måned før flytningen. Ifølge referatet skulle fangernes repræsentant Jes have sagt: Befolkningen er klar over, at man før eller senere må forlade pladsen her. Man afventer blot ministeriets afgørelse herom. Referatet er udarbejdet af formanden for fangerrådet, den danske inspektør Mørk Rasmussen. Men en eventuel flytning var slet ikke på dagsordenen på mødet, og referatet er skrevet efter, at flytningen var gennemført. Desuden er originalprotokollen i dag forsvundet. Mørk Rasmussens sekretær sætter spørgsmålstegn ved, om Jes overhovedet har sagt det, han er citeret for. Selve originalreferatet, det var jo håndskrevet og var i en protokol. Og derfra blev det så oversat og blev renskrevet på maskinen. Det er ikke Jes'. Det er det ikke. Det er Mørk Rasmussens diktat. Og så vidt jeg husker, dikterede han direkte til maskinen. Sandsynligvis en gang ind i juni måned, efter alt er flyttet, og der er faldet lidt ro over gemytterne. Nogle uger efter misinformationen af den danske offentlighed, modtager Danmark den officielle amerikanske anmodning om tilladelse til at opstille antiluftskyts på kolonihalvøen. Eske Brun stiller som betingelse, at amerikanerne betaler flytningen. Først et år efter bliver spørgsmålet behandlet politisk. Finansudvalget fik forelagt spørgsmålet, og for første gang blev der også givet en nogenlunde korrekt begrundelse for, hvad det var, der var sket, nemlig at flytningen var begrundet i anlægget af det amerikanske antiluftskytsbatteri lige der, hvor befolkningen boede. Der var i øvrigt en bunke andre vildledende oplysninger i materialet, men det fremgik så også, at forudsætningen for tilladelsen havde været, at amerikanerne bidrog med $700,000 til omkostningerne ved flytningen. De $700,000 ser det imidlertid ud til, at amerikanerne aldrig kom til at betale. $700,000 svarer i nutidskroner til ca. 72 millioner. Men med usandheden om, at Thulefolket selv er flyttet, står amerikanerne pludselig med alle kort på hånden. De har jo ikke bedt nogen om at flytte, og flytningen er i øvrigt sket før de overhovedet officielt har spurgt om tilladelse til at inddrage kolonihalvøen. Så hvorfor skal de egentlig betale for flytningen? Eske Bruns usandhed rammer ham altså nu som en boomerang. Han tager kontakt til den amerikanske vicekonsul og siger: Det er unfair, at man nu fra amerikansk side benytter sig af en dansk pressemeddelelse, ifølge hvilken flytningen ikke skulle være en følge af amerikanernes overtagelse af Thulehalvøen. Det vil være højst uheldigt, hvis det skulle kunne misbruges i den dertil indrettede presse, at amerikanerne først sparker grønlænderne ud af deres hjem, og derefter lader os betale udgifterne. I sommeren 1955 sker der så det, da amerikanerne stadigvæk vægrer sig at tøve med at få betalt deres bidrag, at man finder ud af, at man jo kunne trække de $700,000 på den danske konto i Nationalbanken, hvor man havde en såkaldt modværdikonto, som var den danske stats indbetalinger i kroner til
den tilsvarende værdi af den amerikanske Marshallhjælp til Danmark. Det betyder i realiteten, at amerikanerne aldrig har betalt det lovede bidrag til omkostningerne ved flytningen. Det har den danske stat. Mens udgifterne til at bygge den nye by altså bliver betalt af staten, yder hverken den danske stat eller amerikanerne nogen erstatning til Thuleboerne. Fangerrådet rejste allerede spørgsmålet om erstatning i 1954 og tog det for alvor op i 1959 og igen i 1960. Man bad om en erstatning for tabet af det meget store fangstområde i form af en årlig erstatning. Erstatningskravet blev imidlertid aldrig undergivet nogen egentlig sagsbehandling, men hører til de ting, som forsvandt i de ministerielle arkiver, men fik aldrig noget svar. Et par år efter tvangsflytningen bliver Thulefolkets huse brændt ned. For, som Eske Brun skriver i et notat, at sikre, at befolkningen ikke har dem som en slags opfordring til at komme tilbage. Morgenradioavis 28. maj. De første 50 år er gået siden Inuit blev smidt ud af deres boplads Uummannaq ved det karakteristiske Thulefjeld. Og for at markere 50-året for fordrivelsen fra bopladsen, har Ranør Kommune arrangeret en mindehøjtidelighed i Uummannaq den kommende weekend. En del ældre borgere er inviteret med til blandt andet kranselægning for de afdøde. Marianget. Og der ikke har noget der. I det har ingen at du har udvalgt kræver rebukken. I du har der det be du har der det mig der. Der det har hårdt og vi hårdt rebukken. Du kan du det har mor ikke at du. Der ikke nogen har hokker i nu der om der i nu der. Akbatona lunid arbejder lunid kanina hanaktungu dunid ubin nama ima hani wajah anda tamu ha wanda haunga shoko da rak tekap dekutak tu inget no ta duita umanda kan thobi tamau ta ta rak patuni o manariam kan pisang hotin pisang ho ho ta ke ini wingi ta matwa di kawan ta tiki kata hendak terhiu, tak itu orang itu, tak rumahnya, tak kuya itu, tak bisa seperti dunia itu. Hij mocht hem dat de maanden. Ik kon het kort dat. Noorne. Ja, daar maar niet. Daar maar niet goed. Hard.
53. Tama-tama. Så en af de andre, du tager hvor. Hvad må kemi? Men er så kan ikke som. Men der hun er der kom. Waro. Gorobert. Yeah. Yes. Kio. Yes. Amarite Kio. Yeah. Gorobert. Mga hindi makaimot. Ito ako si. Dasa, ang naktitisuti yapot. Tukyuti ni Nombuchiwa. Shiwi.
Kamuna tästä inu tungoda pitu tuhan astraidan näki piemä sitä kamu itukku. Uuna ajottunut hoddu. Mä anu kattiin ihan kemmiddu itseämme kemmaattuidu imasta luotaan nokutin keräi. Ja näkää piemä attakakei hivakka kamuneen näktäimä. Nuke hinta luotit unikkailu tuha. Kajaktaa vaan hoidaa vastaan.